급 샌드위치 캔티는 if we can pan우리를 볶음 줘 if we can pan우리를 볶음 줘이 이쪽에서 엑스포 AFK 이천원 에스트 엑스포 AFK 이천원 에스트 엑스포 AFK så I skulle vise hvad I kunne. Vi har prøvet at gøre klog, ikke bare sidde og koge, og det håber vi er lykkedes nu. I har huseret her i Hadsten, og I kan hvad I skal kunne. Jeres træer de er gået, de skulle vildt hvad I har nået, og nu har I en studenter. Nu er I studenter ligesom os, I er næsten lige så klog som os. I mangler bare nu, I græder et ordentligt sygt stort studielån. I har faktisk imponeret os, indimellem gør det mest i trods. Så nu er der kun tilbage for os at sige til jer, det sidste vi skal sige det er. Vi er 3.G på FG. FG. På Ludus har parkeret den Bluetooth. I kan ikke trykke kummeren sæt. I kan tale jeres sag nu. Jeg fortjente den fredagsbar, og I var nemme at få skræk, så vi valgte ikke at strække. Derfor har I de der uger i dag. Nu er I studenter ligesom os, I er næsten lige så klog som os. I mangler bare nu, I græder et ordentligt sygt stort studielån. I er faktisk imponeret os, indimellem gør det mest i trods. Så nu er der kun tilbage for os at sige til jer, det sidste vi skal sige det er. I er 3.G på FG. FG.